Jeg vil helt vildt gerne leve i vikingetiden. Det kunne være så fedt. Mm. På Vikingecenter Fyrkat kunne børnene i går onsdag lære at slås som en rigtig viking. Træningen foregik med rigtige våben af jern, træ og læder. Museumsformidler Jakob Pedersen viste børnene gode hug, slag og parader. Jamen i dag har vi besøg af nogle unge mennesker, som skal lære at slås med vikingevåben. Gjort i træ og læder, så de ikke kommer alvorligt til skade. Og de lærer også at slås sikkert, kontrolleret med det. Ud fra de kampsportsteknikker og systemer, som vi selv praktiserer, når vi har med vores jernvåben at gøre. Ja! Til det! Op med skallene! Og kom her. Efter kampen var det tid til bueskydning med ægte vikingelangbuer og rigtige pile. Det var dog ikke alle, der havde lige let ved at spænde buen. Jeg har i hvert fald haft det rigtig sjovt, men der har været lidt koldt. Jeg har haft det utroligt sjovt. Det var fedt. Her vil vi gerne have, at man kommer ud og prøver historisk værktøj, kundskab og prøver at måske opleve historien med alle sanser. Og det, der gør det til en succes for mig, er også, at når børnene efterfølgende tager våben op og vil slås mere, og de var glade for at være udstilling sidst og svære at få hjem derfra, fordi de vil prøve tingene, så ved jeg, at de har noget med, og de lovede alle sammen at komme igen, så et eller andet sted, så tror jeg, at de i hvert fald har været glade for i dag. Hold da